Til den blomst, jeg vil vise jer nu, der bruger jeg akvarelpapir, og jeg bruger akvarelmaling. Det er en blå, og så har jeg også en grøn. Jeg bruger vand, pensel og et stykke køkkenrulle. Og sørg for, at der kommer godt med farve på penslen. Og så laver jeg det første blad, og det gør jeg ved at trykke meget lidt med spidsen. Tryk lidt hårdere og træk ned mod mig selv. Og løfte pennen igen, eller penslen. Og så gør det samme med den anden side. Der er godt med farve på hele bladet. Og det sørger lige for bliver godt fordelt. Og så vasker jeg min pensel, tør den af i køkkenrullen, og så trækker jeg farven ned mod spidsen af bladet. Tør af og træk. Og det gentager med det næste blad. Og det sørger for ikke rammer det første blad. Så jeg drejer mit papir lidt og laver det her. Jeg synes, det ser meget sødt ud, at der bliver en lille smule mere farve inde ved spidsen af bladet. Vi kan måske godt lige lave et til her. Det bliver bare et lille et. Og det altafgørende nu, det er faktisk, at det her, det når at tørre. Jeg tørrer det lige med en hårtørrer, så det går lidt hurtigere.
Nu er det helt tørt, og nu kan jeg lægge et nyt blad på. Så godt med farve og vand på penslen. Og så laver vi et nyt blad. Vasker penslen, tør den af i køkkenrullen og trækker farven ned mod spidsen. Så lægger vi et andet blad på, og sørger for ikke at komme ind der, hvor det er vådt. Igen, sørg for, at det er fuldstændig tørt, før du maler videre. Det er altid et spørgsmål om smag og behag, hvor mange blade og lag, du vil lægge på. Men jeg tænker, at du bare skal øve og prøve, og så ser vi bare, hvordan det ser ud. Det kan se rigtig fint ud, hvis man lader en lille smule blåt være herinde i spidsen af bladet. Jeg tror, jeg prøver at lægge et blad til på her.
Jeg lader det tørre, og så prøver jeg bare for sjov skyld at lægge endnu et til på. Man kan blive ved og blive ved. Nu tror jeg, jeg vil stoppe og så lige lave en lille stengel. Og det gør jeg ved, at jeg laver sådan ligesom tre små pile ud, skulle man sige, som ligesom holder denne her blomst. Og så trækker jeg en lidt buede stengel hernede af. Bladet laver jeg på samme måde ved at ligesom have start og slutpunkt og meget lidt tryk, tykkere eller hårdere tryk, og løft penslen igen. Og her kan man, hvis man vil, lade en lille spalte være i midten, så lidt tryk, lidt tykkere tryk eller hårdere tryk, men jeg går ikke helt ind og rører midter stedet, men det kan man jo gøre, som man vil. Og igen kan jeg fjerne noget af farven, hvis jeg vil det. Ved at rense penslen, tørre den af og gå hen over malingen. Jeg kan godt lide, at der er lidt spil i. Så det er en mulighed at lege lidt med denne her teknik. Det var den, og jeg vil bare sige, prøv dig frem og øv dig, og det er en rigtig hyggelig proces, og jeg synes, de bliver meget, meget fine med bladene, hvor man kan, de transparente blade, der er her. Så god fornøjelse. Nu vil jeg lave en meget enkel lille blomst, og det skal igen være i de, i de gule og blå farver. Og det skal være en tulipan. Og jeg synes, at det er en meget, meget enkel måde at lave tulipaner på. Så det jeg gør, det er, at jeg ligesom trækker en venstre parentes herned. Den er lidt sart gul, denne her. Så lige om jeg kan finde en anden. Måske. Når jeg har trukket en venstre parentes, så kan jeg sådan gå ind og trække lidt mere her, men også lad det være sådan lidt åbent op for oven. Og så trækker jeg min højre parentes. Og man kan vælge at lade der være sådan nogle mellemrum her, hvor at man... mens det er vådt, kan jeg godt lave sådan en lille ekstra blå, der ligesom løber ind i, og blå og gul bliver som bekendt grøn. Så alt efter, hvor blå man vil have den, skal man jo lade den tørre. Den blev faktisk lidt for voldsom. Jeg prøver lige at tage lidt af det af igen med en
kuglerulle og se om jeg kan rette lidt på det. Nogle gange må man jo bare prøve sig lidt frem. Jeg tror lige den drillede mig lidt. Hvis man venter for lang tid, så er der også et problem, og mit batteri i kameraet gik lige ud, så der gik lige lidt tid med det. Men nu lader den bare være her, så ser vi, hvad der sker. Jeg prøver lige at lave en til. Så vi tager altså samme form og laver bare en lille U-profil. Det er ikke afgørende, at det bliver sådan helt perfekt. Prøver lige at lave en her. Så prøver jeg at have en lille afstand. Jeg kunne også godt prøve at lave en blå tulipan. Jeg kan godt lide, at det bliver sådan en lille smule spraglet heroppe i toppen. Og her kan vi jo også godt gå ind og lægge en lille smule gult ind. Så det blander sig lidt. Og helt enkelt sætter du bare en stilk på.
Og så har du faktisk allerede nogle tulipaner. Leg lidt med farverne. Jeg er kommet lidt udenfor her, og egentlig burde man så have noget helt, helt rent vand. Og så kan man prøve at male på det sted, hvor man er kommet udenfor. Og så med en ren stykke køkkenrulle lige dupte af igen. Og så er det faktisk næsten gået af. Så helt enkle tulipaner. Nogle gange behøver det jo ikke at være så kompliceret. Man kan jo lege lidt med tingene og prøve at se, om hvad der sker, hvis man tilføjer det ene eller det andet. Jeg synes, der er lidt grums i min akvarelmaling, så det kan være, at jeg bare skal have den renset. Rigtig god fornøjelse.